Hej, jeg hedder Selma. Jeg er Medical Content Lead i Sandoz, og jeg har lige været til Marketing Compliance kursus i Life Science huset her. Det vigtigste, jeg tager med for det her netværksmøde i dag, det er de forskellige nuancer, der kan være på den samme ting. Det er ikke altid, man tænker over det i ens daglige arbejde, men de forskellige erfaringer og indsigter, andre har i Medical Affairs i de forskellige virksomheder, det er virkelig det, der løfter. Underviserne kommer med noget, med typisk noget nyt, eller noget, der allerede har været der, men som er ændret lidt på, eller nogle nye indsigter, de får for forhåndsvurdering eller andre materialer. Diskussionen, der kommer i forummet, er så, hvad folk oplever, hvordan de ligesom skal bruge de her værktøjer eller regler eller nye ændrede ting i kodexen. Så man kan sige, at reglerne møder lidt virkeligheden på en eller anden måde. Så det er ligesom nogle regler, der møder en praksis, der skal fungere. Så det er super vigtigt, at vi har det her forum, hvor vi kan afstemme det på en god måde, så det også passer ind i den kontekst, man ligesom sidder med i virksomheden.